Og velkommen til min video, hvor jeg vil vise dig, hvordan du kan lægge dine spordata ind på de kort, du har inde på din GPS, så de fast ligger derinde, så du kan tømme GPS'en, uden du mister din sporlog, eller du kan sende den e-mailsfil, du lægger ind på, til din kammerat, sådan noget, så de får nøjagtigt det samme, så du er sikker på, at de har det samme spor som dig, og den ligger fast ind på. Så du ikke skal til at oprette sporloggen en gang mere, hvis du mister den. Det program, du skal blandt andet skal bruge til det, det er en, der hedder GPS Trackmaker. Den er selvfølgelig også gratis, ligesom alle de andre programmer, jeg bruger her i mine videoer. Og den kan du finde ved at gå ind på Google Land. Det er Google er ens ven. Sådan er det. Når du har fundet eller downloadet programmet og lagt den ind, og starter den op, så forbind din GPS til din computer og tænd for den, og så når den er klar, så trykker du på GPS her og på Garmin, hvis det er en Garmin du har, og så her der kan du vælge, hvad der er for noget du vil have ned. Hvis du kun vil have sporloggen ind, så er det tracklog. Hvis du kun vil have ruterne ind, så er det det. Hvis du kun vil have waypoint ind, så er det det. Ellers trykker du bare på all. Den prøver vi bare at trykke på, så kører den hernede, så kan du se, der den har fundet nogle tracks og waypoints. Det er fint nok. Så trykker vi på capture. Sådan. Så kommer det ind hernede. Så åbner den her ind i programmet herinde. Og så kan du zoome ind. Sådan, så kan du se sporet her. Det er det spor, jeg har været ude at lave, som jeg ved, der mangler ind på mit kort. Og det er sådan set, du behøver ikke gøre noget ved sporet, og det er bare lige for at få handlet ind fra GPS'en, vi gør det her. Så trykker du på File, Save File As, og så gemmer du den lige et sted, du kan huske. Så trykker du pil nedad, og så finder vi der, hvor der står GPS Exchange File. Forkortelsen, det er GPX. Den trykker du på, og så, ja, det er lige meget hvad den hedder, trykker du på gem, sådan, så lukker du GPS Trackmaker igen, eller, ja, og så åbner du Map Edit, som du nok har brugt i de andre programmer, eller de andre film, jeg har vist, hvordan du laver de kort og sådan noget, ellers sender du den ind på Google, og den er selvfølgelig også gratis, og så åbner du den, trykker du på File, og så open. Og så åbner du den image fil, som du vil lægge dit spor log over på. Og den har jeg fundet, det er den der. Sådan, det er den der her. Og vejnet og sådan noget over og et større område, det er struer der er her. Wow. Så trykker du på file og add, og så finder du din spor log. Og det er den der, ja. Og det ser, der zoomer den ud. Der har jeg en sporlog her, det er for ryddet på den tag. Men den, jeg vil have lagt fast ind på, zoomer vi lige ind her og kører lidt rundt, så vi kan se den. Det er måske lidt forvirrende, men sådan er det. Det er den der sporlog der. Det er en del af sortestien, som løber langs banen. Her i Struer. Den er ikke inde på Garmins officielle kort, men det vil jeg gerne have, den skal være. Og det kommer den nu. Så vælger jeg den der Selection Tool, trykker på den, på den der sporlog, jeg vil have lagt ind. Højre klikker, Convert to Polyline. Jeg har ikke rigtig fattet, hvad det her det betyder, men jeg plejer bare, jeg sætter bare flueben i alle tre her, så trykker jeg OK. Og det skal være en walkway trail. Sådan der. Så er den derinde. I ser, det er den stiple linje der. Det er den. Og så er den nedenunder, altså den originale sporlog. Den trykker jeg lige på. Den sletter jeg, for den skal jeg ikke bruge mere. Men grunden til, at den er lidt for skudt for den derovre, det er fordi, at kortet her, koordinaterne på kortet her, det passer åbenbart ikke 100% med det, jeg vil ud og gå, fordi jeg har selvfølgelig gået på stien her, og den følger
den går i forlængelse af her. Men jeg vil hellere have et kort, der ser ordentligt ud. Så jeg trækker sporlokken over. Og det gør jeg bare ved at trykke på den, holde venstre ned og så trække den over. Så bliver den kørt derover. Men nu passer den inden her ikke ned, ikke. Så højre klikker her, edit notes, og så tager jeg den sidste her, så sætter den er cirka her omkring. Og så drejer jeg lige den der lidt ind. Sådan der. Jeg skal lige få den der til at passe ordentligt. Sådan der. Nu har jeg fået lagt den sti her ind. Og ind på det kort. Når du så er tilfreds med, hvordan stien her ser ud, og hvordan den ligger og sådan noget, så går du ind i File, Save Map As, og Polish Format, altså den øverste. Så trykker du gem. Yes, File, Export, Garmin Image, CGPS, Mapper. Og ja, den er her. Og ja, et godt råd, det er at lade være med at overskrive den e-mailsfil, du vil tilføje noget på, før du 100 på, at det virker. Så jeg lavede en kopi af den. Jeg kopierer den ud på skrivebordet her. Og jeg overskriver den. Ja. Og så kommer CGPS-mapper frem. Den skal du selvfølgelig også have lagt ind. Og du kan se... og den kan du også finde på Google Earth. Prøv ikke Google Earth. Bare Google. Og den er selvfølgelig også gratis. Det er det, man lige vil sige. Det må du undskylde i starten af videoen her. Men den skal du have lagt ind. Og så her, hvis det er første gang, du bruger CGPS-mapper, så markerer du her, så fortæller du programmet her, hvor den ligger henne. Det gør man så. Og så trykker du på Run, og så kører den lige lidt. Den lægger lige koden ind, eller lægger lige stien ind og sådan noget, og sørger for, at det hele det passer. Sådan. Så trykker du OK og Close. Tada! Og så lukker du bare Map Edit. Og så er det her. Den her file, eller den her image, den ligger her, som jeg tilføjer min sti på. hvis du vil have den lagt over på din GPS med det samme, så skal du hente et program, der hedder SendMap. Den er også gratis, og den finder du også ind på Google. Og når du så henter den, så åbner du mappen, den ser sådan her ud. Og så trykker du på Send Map. Add Maps. Og det var den der, kan jeg huske. Sådan der. Og så kan du trykke Upload Maps to GPS. Det der er vigtigt her, det er at du tager alle dine kort, alle dem du vil have inde på GPS'en, tager dem sammen på en gang. Fordi hvis du bare kun tager en, så sletter den alle de andre og lægger dem ind. Så du skal lægge alle de kort, du vil hente på den på samme tid. Og så upload to GPS. Sender den lige kortet til min GPS. Sådan. Der står her op Maps Uploaded. Der kan du trykke Exit. Og så kan du gå ind på din GPS og kontrollere, at kortet der, at det ser ordentligt ud derinde. Og så gør det, så er det bare lækkert. Så har du den sporlok fast ind på dit kort, så du kan tag den og læg den ind på en anden GPS eller noget, så du ikke mister de sporlokke, du har. Jeg håber, du kunne bruge videoen, og at du meget gerne kommentere den, og sige, hvis du har en nemmere måde at gøre det på, eller noget, eller hvis du har prøvet en metode før, eller noget. Men tak, fordi du så med.